Hej YouTube, velkommen til en ny video. Dengang skal vi reagere til en ny trailer, det er nemlig Red One, officiel trailer. Så en lille, hvad kan man sige, en lille julestemningshalløj her i midt på sommeren, fordi det skulle vist gerne være en julefilm, hvor Dwayne The Rock Johnson er med i, hvor han skal være de få ting, jeg har set, sådan små clips og så videre, eller billeder på sociale medier og så videre, så virker det som om, det er sådan, at Dwayne The Rock, The Rocks karakter, han skal jo meget træne julemanden op til et eller andet. Til hvad, det ved jeg ikke, det får jeg jo nok at vide, når vi skal til at se traileren. Men så det skal nok være lidt interessant, det var sådan lidt, da det dukkede op på Facebook og alt det der. Så nu er der lige pludselig en trailer for en opkommende julefilm, hvilket selvfølgelig giver lidt mening, hvorfor de så viser traileren nu her, i stedet for sådan, ja du ved, i juleperioden, fordi så er det måske lidt sent, kan man sige, at vise det så ved jeg. Jeg kan ikke rigtig snakke lige nu. Så ja, så det er derfor, vi får lige en lille jule, hvad man siger, stemningshalløj, selvom jeg tror ikke rigtig, det bliver så juleagtigt, fordi det kan godt være, det er sådan noget, specielt når det rocker med, så kan det godt være sådan noget sjov action-packed-agtigt noget, så det er nok ikke helt så julet, men jeg kan godt forestille mig sådan action-packed, det er så godt med komik i, så det er i hvert fald det, jeg forventer af det her, fordi det er ikke altid lige nemt at tage sådan nogle lidt ekstreme julefilm særligt seriøst, så selvom jeg tror også, at i det mindste de fleste gange, så skal det jo heller ikke tage rigtig tage seriøst, så det er jo så det. Men jeg tror egentlig bare, vi skal gå i gang med at se det her, for jeg har ikke så meget sådan at tilføje her, fordi igen, jeg aner ikke rigtig noget om det, fordi jeg ikke hørte om det her skulle blive lavet eller noget som helst. Det var bare sådan noget, der bare lige pludselig dukkede op, da traileren udkom, så eller da det annoncerede, der var kommet en trailer til det her, så men jeg tror egentlig bare, vi skal bare gå i gang, så let's go. 497. 498. 499. 500. Let's go, Heavy. Yeah. Got it. Looking strong, Nick. Go on, brush your shoulders off. Red One is on the move. Evening, ladies. What are you so excited about? Of course, your boyfriend's here. Okay. Who's with Red? Reach! Someone took Nick. We're gonna find him. I'm bringing in Jack O'Malley. He's probably the best tracker in the world. The guy's a legend. Okay. What am I doing here? Last night, Red One, also known as St. Nicholas of Myra, was abducted from the North Pole complex. Are you saying Santa Claus has been kidnapped? Garcia? Yeah. What the hell? You can't trust this guy. He's on the list. You don't mean yes, that list. NL4. Are you telling me this clown is a level 4 naughty lister? A level 4 naughty lister? Oh, is that funny too? Hey. You're gonna help us find Nick. Come on, let's go. Grab a car. For what? You don't have a Wonder Woman action figure, do you? It's not how it works. Come on. There is much in here that is not of the natural world. Who's that? Krampus. What are they doing? They're playing crappish slop. Ooh. I think if you don't need me here, I might just go back to the car. We need to prepare for the possibility of no Christmas. There's worse ways to go out than trying to save Santa Claus. We got snowmen! That was so disturbing. Yeah. Interesting. My turn! Oh my god. Is my face still there? Yeah, you look good. Ja, jeg kan stå med med Apple juleperioden også. Interessant. Okay, jeg ikke forventede, det ville være sådan en, hvad kan man sige, kaster, eller hvad jeg tænker nok,
Ja, selvfølgelig The Rock, det var det, der så nærmest blev reklameret med, at han var med den her. Jeg synes godt nok også, at Santa Claus så lidt bekendt ud, da jeg så billederne, men når jeg nu ser det her, så tænker jeg, er det ikke ham, der spiller ham der vil have pictures som Spider-Man i de der live-action Spider-Man-film? Jeg glemte lige, hvad han hedder, så det beklager jeg lige. Jeg skulle heller ikke forvente, at Captain America-skuespilleren Chris Evans ville være her. Selvfølgelig lidt en anden form for rolle, fordi Captain America er lidt seriøs, men også lidt humorisk, men det mest seriøst det her, der er han sådan lidt mere... Han prøver at være lidt nervøs i sammen, så nu er han sådan mere komisk sådan hen, nu længere inden han kommer, så... Så interessant cast. Og så er der også Jackpot. Det var vist også en, jeg skulle se trailer til... Må lige se. Det kan være, at den dukker op snart også. Fordi jeg kan se to sjove skuespillere, der er med i. Men det er ikke den film, vi skal snakke om lige nu, eller serie. Men meget interessant. Det var lidt mærkeligt og skørt, som jeg havde forestillet mig, det ville være. Fordi det, igen, det er lidt svært at gøre sådan noget her seriøst. Men man kan i hvert fald se, at de prøver at embrace humoren i det, så det er altid noget. Ja, og så virker det som om, det er sådan en god sådan... Selvfølgelig, den er nok PG-13, fordi vi er ikke så mange, der ikke er så meget blod med. Jeg tror ikke rigtigt, vi skal regne med, så meget med det. Ja, fordi nu kommer jeg til at tænke på ligesom med Wild Night, hvor det er sådan mere sådan rated R, at den kan jo også være sådan en sjov voksen julefilm, som hvis man lige har lyst til at komme i julestemning, men har ikke lyst til at se alle de der andre sådan de mere familievenlige julefilm, så kan man jo lige sætte Wild Night på, så kan man komme i julen med på den måde. Jeg tror også, selvfølgelig... God for, at det er en PG-13, så den er jo stadigvæk sådan for lidt, hvad kan man sige, ikke ældre, hvad kan man sige, sådan lidt mere voksne eller teenage-agtigt noget, så det er jo ikke sådan helt små børns-agtigt, så de kan måske også have en form for at få en julestemning uden, når de skal til at se alle de der, hvis de ikke har lyst til at se noget, så har de, så kan man sige, det her. Men det lover i hvert fald godt, jeg kan i hvert fald godt lide det humor, der er med i hvert fald, specielt for Chris Evans og A i hvert fald, så, ja, og selvfølgelig det er Rock and spiller nærmest bare sig selv næsten i alle film, altså, men selvfølgelig der er nogle få undtagelser. Her virker som om, han spiller mere eller mindre sig selv, dog med en lille, der er en lille anderledes ting med det denne gang, synes jeg. Så det er ikke helt som ham, men altså, holder stadig af mange af hans film alligevel. Så jeg regner i hvert fald med, at jeg nok skal få set den her til november og komme i rigtig julestemning. Så, men ja, jeg tror ikke rigtigt, jeg vil snakke om julen på det her tidspunkt, men sådan er det, når der lige pludselig kommer en filmtrailer ud omkring det, så. Men ja, jeg tror egentlig, det vil være alt det, jeg vil sige for denne gang, så vil jeg i hvert fald sige tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så giv en gerne like, kommenter også hernede, hvad I synes om videoen, og kommenter også hernede, hvad I synes om den her trailer her. Ej, men I skal ind og se den, eller vente I på, måske der kommer en trailer mere, eller vente I på, at filmen udkommer, hvad folk siger omkring filmen. I hvert fald, fortæl mig gerne jeres mening om det nede i kommentarfeltet. Jeg har socialt medier nede i beskrivelsen, hvis jeg vil så følge mig der, og hvis du kunne lide, hvad du så, og godt kunne tænke dig at se flere videoer fra mig, så tryk på den røde subscribe-knap. Og hvis du også tid og lyst, så kan du også prøve at tænke mine andre videoer på min YouTube-kanal, det er i hvert fald set meget stor pris på. Men ellers, så vil jeg ikke så meget at sige tak, fordi I så med, og jeg håber, vi ses igen i min næste video så. Hej hej!